Så er det blevet fyraften, og vi skal måske til at lukke M87 ned. I løbet af dagen, der kan det godt være, at den lukker ned, så den ikke løber med kølevandet. Så trykker man bare på reset en gang, og så begynder vandet at løbe igen. Men vi skal til at lukke ned, og vi kan lige starte med at åbne døren. Så stopper vandet selvfølgelig med at løbe. Så jeg åbner lige en lille smule først, og så åbner jeg helt op. Så får vi noget luft gennemstrømning ind til maskinrummet. Det vi gør nu, det er, at vi går klar til nedlukning. Øverste pil heroppe. Sådan. Kommer en ny menukort frem, eller en ny menu. Trykker på den lille slukknap hernede. Trykker på den store sluk. Så spørger den, om vi vil lukke for strømmen, eller lukke ned. Trykker ja tak. Og det går der bare lige et lille halvt minut med. Den er forholdsvis sort til at lukke ned. Når skærmen lyser helt sort, og hydraulikken lukker ned, så er den faktisk klar til at lukke ned på rydderruderen, hvis man vil. Det er selvfølgelig ikke sikkert, at man gør det, når det er sommerferie. Hvis man gør, så er det den her, man drejer rundt, så den står vandret. Det vil sige, den her vej rundt over til off. Og nu skal vi starte med at, hvis vi skal lukke for vandet, starter med at lukke for alle tre, eller dreje alle tre haner, så alle står vandrette. Så de her to, de er lukket. Den er lukket, den er lukket. Den her, den åbnes. Så slukker vi for pumpesystemet over til off. Det jeg altid tjekker, det er, at der ikke er noget, der decideret rører sig nede i kølevandskarret. Så dobbelt tjekker jeg, om alle tre rør, de nu er lukket. Det var det.